Ja. Det er en stor ære for mig at være toastmaster i aften, hvor familien Klingenfeldt Hansen med sit vanlige overdådighed byder til selskab. Mit navn er Helmut von Sachs, og til dem, som ikke kender mig, jo, ich bin aus Deutschland, Köln, Ruhr, die Stahlwerken. No. Og også Helge er et stahlværk. Still going strong. Helge, mein Freund, mein dänisches Vater, ordet er dit. Ja. Når jeg ser jer, så er det ligesom, at jeg erindrer de år, der er gået meget tydeligt. Og alt det, der er sket for os. Nu er jo det at blive 60 år vel ikke noget enestående. For mig er det, som var det i går, at de sidste forhandlinger gik på plads for overtagelsen af det enestående sted her. Så var det dog helt tilbage til sommeren 71, da den lille familie begav sig op ad trapperne herude. Min elskede hustru, Helene, Michael og tvillinger. Og tvillingerne parat til at indtage disse smukke bygninger. Det. Vi var så fuld af forventninger om det. Nå ja. Jeg stopper her. Og håber, vi må få en dejlig fest sammen alle sammen. Lad os så få noget at spise, ikke? Forret, klar! Og kør!